day 2. GG, day 2. Har I begge crown? Prøv, jeg har mistet min crown i dag, eller i går, da jeg spillede. Nej, det er fint nok, det er fint nok. Nej, jeg gider ikke have den. Jeg har bare sagt, at jeg har mistet den. Nej. Lad tage den tilbage. Wallah, jeg ikke vil have den. Kom. Ja. Kom. Det er min goal. Min goal er at finde en crown. Der er en her et sted. Okay, det er fint nok. Vi skal vinde der. Det har været... Hvor? 100, jeg kan snipe ham. Han er one shot, ikke? Der er en der. Ham der. Han er død. Ikke dræb ham. Han skal ikke dø. Kom, Levan. Han er død, Levan. Levan, kom. Hjælp. Få mig væk. Oh my god, jeg kom væk. Jeg har prøvet at finde noget liv. Jeg dræbte en, og han havde det bedste. Levan, du trader mig, jeg trader dig tilbage. Har du en ære eller sådan noget? Vi skifter lige ære. Okay, tag den her, Levan. Tag den, kom nu. Okay, fint, så tag den. Abdullah, kom, tag den. Kom nu. Okay, fint. Okay, kom jeg, der er en. Hvorfor tager du busken fra? Det var et godt sted. Jeg kom til at reload alle mine guns. Det er virkelig godt søs. Bare reload gunsene. Og vi skal beholde noget healing på os. Drenge, kom, vi skal ind i zonen. Hvad? Kom. Kom. Skal vi ikke bare bushcamp? Han er lige der, bror. Hvorfor gemmer vi os? Han er lige der. Alle. Er han død? Hvor er han? Boom. Fuldstændig. Warm, bror. Warm, bro, dead. Jeg har 3 af de der big. Der er lige, jeg har fuld liv. Så, Levan, har du ikke en medkit? Shush, boys. Dreng, vi skal ind i zone, skynd dig. Zone skader virkelig meget. Fordi, kom. Der er lige, vi er alle fuld liv, vi skal vinde. Så, vores sidste chance. Der er en, jeg kunne høre. Der er også en deroppe. Hjælp, bror. Dreng, vent lige på mig. Jeg skal også lige op. Hvad kan du huske? Eller ingenting. Han er lige der, bror. Hun er suk. Hvor er du? Der. Der er også en dernede, bror. Nok! Han er lige der. Okay, død. En gang til. Der er en til. Hvor er han der? Kom, lad være, vi skal med ind. Hjælp. Der er en her et sted. Der er nogen, jeg ved, hvor de er.
Kom, vi er heroppe. Vi kommer til at blive heroppe. Jeg går ikke ned, jeg bliver heroppe. Jeg har ikke virkelig mange match tilbage. Jeg kommer. Der er en, han er på vej over til os. Boom! Hvor er han? Ham der bums. Hvor meget skade er det, der står? Titanium! Hvordan er det? Du er allerede død. Kom, vi skal dræbe ham der. Willow, lad vent. Der er en. Død. Jeg kan se. Oh my god. Jeg er 3. Jeg er 3 med Venlig. Er du klar, Leven? Jeg finisher ham. Kom. Nej, det er godt. Det er fint nok. Jeg har ikke prøvet så meget. Ja, perfekt, bror. Enemy, bror. Han er død. Kom, flex.